Alexander, i den her video skal vi fortælle i den her bog om alle mulige ting. Og den første side, vi skal lave, den her. Og den første side tager vi ikke sådan rigtigt, men den der 2 svampe har jeg ikke set før. Altså, den der. Den her. Måske har jeg set den der. Jeg tror faktisk også, jeg har set den der. Lad os se, hvad det er. Her er den svampe. Jeg har set. Den. Så jeg har faktisk set alle på den her side. Ja, det er min side. Nu viser jeg til sidst, hvad hedder. Den næste side. Der er flere svampe. Jeg har faktisk ikke set den der. Den der. Jeg har set den. Måske har jeg den, og måske har jeg den, og måske har jeg den, og måske den. Så lidt den nederste har jeg måske. Her er der nogle flere. Nu skal jeg se. Den der svamp har jeg ikke. Den der. Okay, den her har jeg ikke set. Den der her heller ikke. Den her heller ikke. Den her heller ikke. Den her heller ikke. Den. Måske har jeg den. Måske har jeg den. Den her har jeg ikke. Måske har jeg den. Og lad os se, hvad den næste side er. Her er der nogle svamp. Jeg ved i det mindste samt, at den her den er giftig. Der er også mange andre. Den her kender jeg ikke, den kender jeg heller ikke, den kender jeg heller ikke. Den har jeg ikke set, jeg har ikke set den her. Den her kender jeg ikke, den kender jeg ikke, den kender jeg ikke, den kender jeg ikke, den kender jeg ikke. Den der kender jeg. Måske kommer der noget nyt på den næste side. Ja, det her det er nyt. Jeg kender faktisk ikke noget af det her tegn. Det her det er faktisk den sidste hele videoen. Og det er det her. Jeg kender ikke det der. Det kender jeg. Det kender jeg ikke. Det kender jeg heller ikke. Det kender jeg heller ikke. Det kender jeg. Jeg tror faktisk, jeg kender det her. Jeg kender ikke det der. Og så kan I se her på siden, der står det her. Jeg lige. Der står der L A D E N A N N S N A T U R F Ø R E R D Y R O G V E K S T Y R. Videoen er god, så bare like og subscribe til Mikkel. Og det er faktisk min fars kanal. Men jeg får også en kanal på et tidspunkt.